HB Køges Mikkel Wohlgemuth har siddet ude med en skade i opstarten. Han har fået spilletid i forårets to første kampe, men er stadig et stykke fra topformen. HB Køges midtbanespiller Mikkel Wohlgemuth blev skadet i opstarten i en kamp mod Lyngby og blev i starten af februar meldt ude i 4 uger. Wohlgemuth har været brugt som indskifter i HB Køges første to kampe i første division i foråret, men han forklarer selv, at han fortsat er et stykke fra topformen. Fysisk er jeg helt klar igen, men jeg mangler selvfølgelig noget kampform for at ramme 100%. Jeg har kun spillet en hel kamp i år, og det var den første træningskamp mod Avarta i januar, siger Wohlgemuth til HB Køges hjemmeside. HB Køge har slået Skive og tabt til Viborg i forårets to første kampe. Wohlgemuth føler, og det har set lovende ud, jeg synes, vi har haft den helt rigtige energi i vores to første turneringskampe, men til gengæld mener jeg også, at vi generelt kan løfte os 10-20% mere rent spillemæssigt, og det er jeg også sikker på, at vi gør kamp for kamp. På søndag møder vi Vendsyssel, som er et godt hold, som vi har stor respekt for. Det er en kamp, vi helst ikke skal tabe, hvis vi vil hænge på i toppen. Vi har fokus på os selv og vores måde at spille på, og vi går selvfølgelig efter de 3 point, som vil betyde meget for os i den tætte top i rækken. HB Køge ligger nummer 7 i første division med 3 point til nummer 3 Vendsyssel. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.